Strandkvænen finder vi mange steder langs med kanalerne, hvor den står som sådan en op til 1,5-2 meter høj skærmplante, der for mange måske minder mere om en bjørneklo, end om noget, der kan spises. Men faktisk er strandkvænen en af de allervigtigste gamle vilde spiseplanter, vi har i Norden. Vi ved, at man allerede brugte den i stenalderen, og man dyrkede den i vikingetid, og man dyrker den stadigvæk mange steder, når vi kommer op nordpå i Skandinavien. Og for eksempel på Færøerne, der har man ligefrem kvængårde, hvor man hvert forår gik ud og høstede kvæg. Kvægen smager fantastisk stærkt. Den indeholder en 600-700 forskellige eteriske olier, og det er ikke en, man uden videre spiser frisk. Men når man begynder at arbejde med den i køkkenet, så afslører den altså nogle fantastiske aromaer og smagselementer. Man kan bruge den i det tidlige forår sammen med rabarber, i en rabarbergrød eller allerhelst i en rabarbermarmelade, hvor man måske tager en fjerdedel eller en tredjedel af de helt unge kvænstilke og blade og koger sammen med rabarberne. Så løfter det sådan en rabarbergrød til himlen. Og det samme gælder, hvis man laver en rigtig tæt rabarbermarmelade. Så kan man kandisere stænglerne, og igen skal det være tidligt om foråret, når stænglerne stadigvæk er helt bløde. Man koger dem op i en sukkerlage og lægger dem til at tørre. Og så kan man så knække dem ud eller skære dem ud som små rosiner og komme dem i kager eller i isdesserter og lignende. Hvis man tørrer dem helt ud, så de bliver fuldstændig tørre, så får man det, som svenskerne kalder for vildmarksgodis. Altså sådan nogle små pastiller, som man kan tygge på, når man er ude i naturen og vandrer. Frøene, de umodne frø eller de tørrede modne frø, kan man bruge som krydderi sammen med lidt fede kødretter eller vildretter specielt. Det der mørke vildkød, det kræver en lille smule, modspil, og der er den her lidt mentolagtige smag altså rigtig fint til det. Kvænen er en af de planter, som man også med fordel kan tage med hjem i haven. Den er meget, meget nem at få til at spire. Når frøene er modne og begynder at falde af, så tager man bare en håndfuld, og så skal man så det med det samme. Gerne et lidt halvmørkt, skygget sted, hvor jorden er en lille smule fugtig. Så spirer de frem næste år, som var det karse. Så er den toårig, så det er altså først andet år, at den begynder at blomstre med den her fine blomsterstand. Ja.